Hvad laver du så, Julie? Ja, jeg har i hvert fald ikke inde i et skab, men ikke må være inde i. Ja. Jeg skal til at finde noget lim og en plastikstræk med noget på min ting. Okay, hvad skal du male? Jeg har de her papirting her, som jeg skal samle ind til et rigtigt ansigt. Okay. Ja. Men det er lidt sværere, fordi Ane, hun mangler lidt af sit ansigt. Og jeg mangler halvdelen af mit ansigt. Og ja, det er så det, jeg skal lave den her time. Okay. Men nu af. Jeg skal til at blive færdig med blyant. Tegning. Hvad mangler vi? Næsten alt. Kan du fortælle os, hvad det er? Ja. Jeg skal have noget blyantstegning. Faktisk skal vi have malet det. Og så smagerier. Og så... Ja. Hvad skal du forestille sig? De skal forestille et hus, hvor man kan se, at lys vinder over mørke. Hvad redskaber bruger du til? Det har jeg ikke fundet endnu. En blyant lige første omgang. Blyant, det skal du. Ja, lige nu. Super. Hvad er du i gang med nu, Ane? Jeg er ved at male sådan det der ligesom er meningen med maleriet. Jeg skal male. Du maler punktet, det er meningen, man skal kigge på. Ja, jeg er ved at male lyset, hvor det overvinder mørket. I'm watching you, fucker.